er en ven. Han er en fyr, som vi kan lide, og med ham leger vi. Og med ham kan man aldrig vide, hvad der vil ske med os ude i hans sjove verden. Så tag hellere ud med os og følg hans liv og færden. Kom nu med, vær nu med, helt derude, hvor verden ender. Kom med os jorden rundt, sammen med vores bedste venner. Du vil sikkert møde en masse dyr, og hvis en masse dyr vil du se en historie, så tag med klump ud på eventyr. Så, nu ser den færdig ud. Er der noget, der mangler? Lad mig se. Vi har glemt noget vigtigt. Roret. Det er der. Sådan. Det er lige, hvor det skal sidde. Alle tiders. Lad os prøve det. Roret virker fortræffeligt, ja. Båden ligner helt vores tegning. Godt gjort, alle sammen. Men nu skal vi have båden ned i vandet. Afsted! 1, 2, 3, skub! Ja! Nej, det går ikke sådan her. Vi må bære båden. Der kommer Knop på lillebror. Hør, alle sammen. Ret. Løft. Se en gang. Båden er slået rødder. Og se deroppe, masterne ligner træer. Det ordner jeg lige. Og nu skub! Ja! Båden skal selvfølgelig have et navn. Jamen, hvad med Sara? Betty. Nej. Hvad med en lille stump? Store fred. Nej. Mary. Ja, det lyder godt. Ja, Mary er et yndigt navn. Godt, men så vil jeg male det. Men jeg kan jo ikke stave. Stik mig en stavebog, Pelle. Her er det. Nej. M-A-R-Y. Du har sørget mig ret. Det er sådan er det. M-A-R-Y. Hør her. Vi skal have båden ordentligt dybt. Ja, i rigtig champagne. Tak, kaptajn Skæg. Vi glemte hullet. Men det ordner jeg med proppen. Er I klar alle sammen? Så lad os søsætte båden. Jeg tæller til 3. Og så skubber vi alle sammen. Er I klar? 1, 2 og 3. Nej, den synker. Hjælp! Den vælter! Hjælp! Vær ikke bange, den kommer op igen. Sådan. Farvel, kære venner. Tak for jeres hjælp. Vi kommer snart tilbage, kan jeg love jer.